Hej der, Anne. Jeg har valgt at lave om lineær sammenhæng, og formen for lineær sammenhæng, det er den her. Y lige med ax plus b, hvor at b det er punktet, hvor at grafen skærer y-aksen, og a er hældningskoefficienten. Jeg har valgt at give et eksempel på en positiv graf, som hedder y lige med 1x plus 3, hvor at hældningstallet er 1, og b, som er der, hvor den skærer y-aksen, er 3. Det vil sige, at den skærer her i 0,3, og så vokser den positivt hver gang, at x vokser med 1, så vokser y også med 1. Så det vil sige, at den rammer punktet blandt andet 1,4. Jeg har også valgt at give et eksempel på en graf med negativ vækst, som hedder y lige med minus 1, x plus 3. Her er hældningstallet, det er stadigvæk minus 1, og der hvor den skærer y-aksen er, eller ikke stadigvæk minus 1, men det er den minus 1, og der hvor den skærer y-aksen er så plus 3, stadigvæk til gengæld. Det er, hvis jeg siger, at den skærer y-aksen her, og hver gang at x vokser med 1, så vokser y med minus 1, derfor har den en negativ hældning. Man kunne også have sagt, for eksempel kunne en graf også have skåret y-aksen i minus 3, og så ville den selvfølgelig have startet under x-aksen, og så kunne den have vokset positivt eller vokset negativt. Hvis man nu har et koordinatsystem og nogle punkter med en graf, det kunne fx være heroppe, hvis man så ikke vidste, at den hed den her, at det var formlen for den her graf, så kunne man bruge den her formel, hvor at man finder hældningstallet ved hjælp af y og de koordinater, de koordinater, som den skærer igennem. Så det har vi lige gjort. Vi siger, at y2, det er y op i nummer 2 punkt, og x2, det er x op i nummer 2 punkt, og y1 og x1, det er selvfølgelig nede i det første punkt. Og der har vi så sat dem ind i formlen, og så får vi et hældningstal, der hedder 1, fordi at 1 divideret med 1 er 1. Og yes, det var vist det.